var samlærken, der akkompagnerede os, da det mødtes første gang under blodbøgen. Undervejs var det nok med solsorten, der holdt os i gang. Til sidst var der kun graven. Skatter kunne flyve, og himlen altid blå, og aldrig fuld af fugle, for de var så pinligt få. Anden stod og råbte til mennesket. Om fred er det ligesom om frihed og med menneskehed. Appellerende til det lyse i sindet, fornægtende det mørke. Om barndom og uskyld. Om tro og kærlighed. Smid den brød i vandet, råbte den. Skal det kunne flyve, var himlen altid blå, og aldrig fulde af fugle, for de var så pinligt få. Ude i den mørke jungle, der er en mærkelig fugl. Den har ingen vinger og kan ikke flyve. Den er ikke noget næb og kan ikke jage. Den har kun én funktion. Det er den, der siger junglelyden. Hvordan skulle vi ellers vide, om vi var ude i en jungle eller bare en helt almindelig skov?